Velkommen indenfor her i Duhail håndboldsportshal i Doha, og velkommen til det første møde ved den her slutrunde med de forsvarende verdensmestre, spanierne, som for 2 år siden i Barcelona fuldstændig udraderede det danske mandskab i VM-finalen og dermed vandt titlen på hjemmebane. Og de er kommet til Katar, spanierne, med et mål, og det er at genvinde VM-titlen, og for at gøre det, ja, så skal de over en del forhindringer, og den første lille skråstreg mellemstore sten på vejen, det er det mandskab, som der liner op her, nemlig det hviderussiske, og som Tina så ganske rigtigt sagde her i optakten, et hviderussisk mandskab, der i den grad er personificeret af en spiller. Han er i øvrigt med nummer 14 på trøjen, og han hedder Sergej Rutenka. Ja, og han er jo den helt store stjerne for Hvide Rusland her, men man skal heller ikke tage fejl af, resten af holdet er også spillere, der ligger og spiller Champions League, har tidligere gjort det med Dynamo Minsk, som så gik konkurs, og nu spiller de fleste af dem i Meskov Brest, som spiller Champions League stort set hvert år, så det er jo ikke et håndbold-uland på nogen måde, som Spanien skal op mod her. Men dog noget undertippet selvfølgelig også i den her kamp mod spanierne, meget to vidt forskellige optakter, som nationerne har haft. Spanien vandt deres seneste træningsturnering på hjemmebane i Oviedo. Klart sejr over Ungarn, kæmpe sejr over Norge og en solid sejr også over Polen, mens hviderusserne tabte 3 testkampe på stribe i Schweiz og også lukket en del mål ind. Så man må sige, at spanierne er favoritter i den her kamp. Vi så jo også lige tjekkiske dommer i den her kamp, Hodacek og Novotny. Ingen tvivl om, at Spanien er kæmpe favoritter, og rigtig spændende at se et af de hold, som Danmark forhåbentlig skal måle sig med. Nu nationalmelodier. Ja, der er i hvert fald nogle spanske tilskuere til stede i Doha. Nu får vi også naturligvis den hviderussiske nationalmelodi. Og dermed så småt klar til den her kamp i gruppe A, hvor vi allerede i aftes fik sendt Katar i gang. Vandt med en lille smule knep over Brasilien i åbningskampen. De øvrige hold her i puljen, som spiller senere i aften, er Slovenien og Chile. En gruppe A, der umiddelbart på papiret ligger ganske godt til det her mandskab, som vi får præsenteret her, nemlig det spanske hold. Der er mange af de her spillere, som var med for 2 år siden til at vinde VM-titlen på hjemmebane i 2013. 9 mand faktisk, men også et par spændende nye navne.
Der er kommet spændende nyt på højre bakke, i hvert fald med Alex Dujshebaev, som jo er søn af den tidligere verdensklassespiller og toptræner. Og han er en meget livlig og aggressiv højre bakke, og det er noget, som Spanien har manglet, så det bliver spændende at se, hvordan han passer ind i holdet. Det spanske hold trænes af Manolo Cardenas, der har overtaget efter den legendariske Rivera, som nu træner Katars mandskab, og de skal jo så faktisk op mod hinanden, bliver spændende. Her ved Ruslands mandskab, og lægger naturligvis mest mærke til spillerne med nummer 14, Sergej Rutenka. Han har spillet 12 sæsoner i Spanien, og de seneste 6 i FC Barcelona, og dermed møder han nærmest stort set udelukkende tidligere holdkammerater i den her kamp, og de kender ham selvfølgelig ud og ind. Han kender så også de spanske spillere og målmænd ud og ind, men spørgsmålet er, hvor meget han kan drille dem, for det bliver meget op til Rutenka, hvis hviderusserne skal have noget ud af den her kamp. Det gør det, og han får det nok lidt svært, for han er sådan det, man kan kalde en match-spoiler også. Han er rigtig god til at lave en masse små svinestreger, som han slipper godt fra, men det tror jeg ikke, han er interesseret i at lave i dag også mod Spanien. Det kommer jo tilbage til ham hele sæsonen, så han får svært ved at gøre så meget i dag. Det er nok i andre kampe, han skal vinde kampene for. Faktisk kun 3. gang, at Hviderusland er deltagende nation ved en VM-slutrunde. Deres bedste resultat kom helt tilbage i 1995 med en 9. plads, så det er altså ikke et hold med store triumfer på den internationale scene. For et år siden, da der var EM i Danmark, der kom holdet dog videre til mellemrunden, uden at spille nogle afgørende betydninger, sluttede på en 12. plads. Opgøret sat i gang i Doha. Spanien traditionelt i de røde trøjer, blå bukser, og hvide russerne ikke overraskende helt i hvidt. Indleder her med Rutenka, ligger inde centralt nu her i bagkæden. Og løber lige ind i sin klubkammerat fra Barcelona her, Vian Mores, forsvarsspecialisten fra Spanien, som står som den ene såkaldte træer midterforsvarer her fra Spanien, og virkelig en af verdens allerbedste til at dække den position. Spillerne nummer 24 for Spanien, Vian Mores. Første hviderussiske afslutning, redning fra Sierra, men også godt stregspil af Maxim Babichev. Egentlig også lidt heldig, han ligger faktisk ned i forvejen. Og så rører bolden direkte ud til ham. Der ser vi for første gang noget, vi nok vil se et par gange i kampen, nemlig at Hvideruslands angreb ikke rigtig kan få løst op for det her spanske forsvar, som er et af de allerbedste, og det er også lidt spændende at se hvordan det her spanske forsvar består lige så godt, som det plejer allerede her fra start af. Første scoring i kampen, og det kommer over fra højre baks position. Det var Jorge Maqueda. Angrebsfejl, så går det stærkt den anden vej. Ja, der var faktisk scoring dømt til hviderusserne. Så den er Alexander Situ. Godt indspil. Og scoring også fra den meget stærke stregspiller Aguinagalde. Det
Spaniens helt store styrke, det er, at de har nogle individuelt meget stærke bagspillere, som også ligger og spiller ret individuelt, men så har de altså lige den her mand på stregen, Aguinaldo, som vi kan se her er, og det er det danske hold jo også i VM-finalen sidste gang, en spiller, man har meget svært ved at holde og gøre noget som helst ved. Godt indspil for hviderusserne. Og endnu en gang scoring fra Alexander Zitu. Og så kan man se her efter 3 minutter komme i gang i scoringen. Det har også været kendetegnet for spanierne i hele deres optakt til den her VM-turnering, at de har spillet nogle meget målrige kampe og ligget og scoret både 34-35 mål i stort set alle opgør. Ja, de har jo virkelig stærk offensiv her, og Canella, som har bolden nu her, ligger jo også konstant farlig, men også spændende med 2 nye højrebacks. Jeg så vi den ene af dem godt nok brænde Marqueta her, men det bliver spændende at følge, hvordan det kommer til at spænde af i løbet af turneringen. Endnu en gang indspil, det har de haft god succes med, hviderusserne. Den her gang Maxim Bardibichev. Og så en hviderussisk føring fra start. Vi har en bagkæde for spanierne med Canellas over på venstre bak. Lige nu er det så Raúl Enterias inden centralt, og så Marqueta på højre bak. Og første gang den ene af Enterias-brødrene, Raúl Enterias, stempler ind i den her VM-turnering. Og det der er kendetegnende også ved hans spil, det er jo, at han kan selv bære den. Han gør det selv her. Der er ikke noget hjælp for nogen medspillere. Han går bare selv ind og scorer et mål, og det er ikke så nordisk, kan man sige, spillestilsmæssigt, men har jo vist sig at være ret effektivt. Fire afslutning fra stregen. Den her gang redning fra José Manuel Sierra. Indtil Diaz igen. Og scoring igen. Ja, det går hurtigt i øjeblikket. Ja, det spanske returløbsforsvar så noget uengageret ud her, og de er nok slet ikke på plads og godt udnyttet her. Ja, Hviderusland i kontrafasen. Angrebsfejl ind omkring stregpositionen. Ny hviderussisk kontrafase. Rutenka har bevæget sig herover. Og det tjept den anden vej. Marqueta helt fri. 5-4 til Spanien efter 6 minutter. 9 mål på 6 minutter. Ja, igen er Spanien ikke hjemme og har på plads, og det er lige ved at koste igen her. Så det virker ikke som om de er sådan helt oppe i gear i deres returløb i hvert fald. Kører sådan lidt fremskudt over på højre fløjs forsvarsposition hos Rojas, tidligere KF Kolding København-spiller der støder frem, kan se over i bunden af billedet på Rutenka. Han ligger og prøver at forhindre Rutenka for alt for meget plads og alt for meget opspil fra sin venstre side. Jeg kan godt lide at få bolden fra sin fløj, inden han starter noget op. Ingenting til stregspillere. Ja, nu har vi lige fået Motters med frem i angrebet. Det sker sjældent. Han vil helst ikke op, hvor der er risiko for at få noget tilbage af alt det, han deler ud af i den anden ende hele tiden. Men det er så også interessant at se, at Sierra har haft nogle gode redninger her at starte på. Han er jo pludselig førstevalg efter afbuddet fra Arpad Sterpik, som jo ellers er det normale sikre førstevalg her for Spanien. Men nu er det ligesom Sierras job at løfte den arv, og det er jo gået meget godt indtil videre, må man sige.
Den normale første målmand, Arpad Sterpik, meldes knæskadet. Men der har været nogle rygter om, at han faktisk kunne komme i spil i løbet af turneringen. Jeg ved ikke rigtig, hvor meget man skal lægge i det. Nej, altså det sidste jeg så var, at han skulle være ude i hele turneringen, og han var også blevet set hos Barcelonas holdlæge, selvom han jo ikke mere spiller der her for nylig, og den skulle være god nok, men man har set lignende ting før jo. Der er altid en masse rygter om Sterpik, der man skifter nationalitet og alt muligt. Så er der masser af plads over på højrefløjen. En ny redning af Scherer, kommet rigtig, rigtig godt i gang. Rigtig god redning her. Venter meget længe og lukker jo fuldstændig skud ned her. Meget rutineret målmand. Ja. 36 år gammel. Det var lillebror Rutenka, der brændte sit første skud i slutrunden. Ja, der er 2 Rutenkaer på det her hvide russiske mandskab. Der er den berømte Sergej Rutenka, og så hans lidt mindre kendte lillebror Giannis. Rimelig triggergalt fra start af her. Jorge Marqueta scorede 3 gange. Nyt godt indspil. Det har fungeret på hvide russerne. Den her gang var det til Vyacheslav Chumak. Kører rotation mellem 3 stregspillere og bruger dem tilsyneladende flittigt. Ja, og de har jo den fordel, at rigtig mange af de her spillere har spillet sammen eller spiller sammen til daglig, og man kan også se, at de har nogle udmærkede kombinationer her i starten af kampen og får den puttet fint ind til stregen. Canellas, som vi havde fokus på i optakten. Også på måltavlen nu. Angrebsfejl. Ja, Pukovski, som ellers lavede angrebsfejlen her, er en af de spillere, som ellers ligger og laver en del mål i Champions League også, og han er altså ikke helt uæffen. Og fik vi lige den 8. spanske scoring den her gang sat ind af stregspilleren Gedeon Guardiola. Og så vi ham på første gang. Rutenka. Ja, prøv at se et flot skud her. Et skridt tilløb, og så bliver den ellers trukket hele vejen rundt i bunden af målet her. Ja, altså også en spiller, der har vundet Champions League-turneringen 5 gange. Ja, og i øvrigt jo også optrådt på i hvert fald. Det må være hans 3. landshold, han er på nu. Med al den snak, der i øvrigt er om det her med at flytte landshold, så er han jo også en af dem, der har ligget og surfet lidt rundt alt efter, hvad der var mest behageligt for ham, eller mest praktisk. Men er så vendt tilbage til sit oprindelige land, kan man sige. Ja, god lille bagvinder af Gina Galde her. Skud for håndboldens ungdom. Ja, det ser jo nemt ud, når man gør sådan, men i virkeligheden er det jo drøn ubehageligt for målmanden, der hverken kan se, hvad der foregår, og heller ikke er forberedt på det på nogen måde. Så det er egentlig ikke så dumt at gøre det i gang med dem. Ny kontramulighed til spanierne. Marqueta. Rojas, altså slår de lige bolden i jorden. Noget af det, der har været svært, når man har mødt Spanien, og som også gjorde dem til verdensmester, det er den her fordel, de har i, at målet kan faktisk komme stort set alle steder fra. Gode stregspillere, bagkæden er alle sammen
ganske målfarlige, og hvis de en gang imellem faktisk også begynder at benytte deres fløje, som de ikke har gjort i den her kamp indtil videre, ja, så er de altså også godt med. Reducering fra Hvide Rusland uden for billedet. Og så som vi altså også så her, og lige før med den flotte aflevering bag om ryggen, så er det meget 2-2 aftaler. Det bygger på, at det er ikke de store forkromede systemer, som vi er vant til at se fra andre hold. Og det vil sige, at det er ret svært at forberede sig på, fordi de kører bare på, og når de ser et hul, så er de rigtig gode til at udnytte det. Straffekast på Agina Galde. Vi prøver at lægge mærke til indspillet, hvis vi får den i slow motion her. Han står bare og holder modstanderen væk og stikker venstrelappen i vejret. Jeg tror, at denne her gang er han opført til 110 kilo. Jeg tvivler på, at han holder sig under det. Men han er virkelig svær at komme rundt om. Det er Rojas, der kaster for spanierne. Meget sikkert normalt også her. 2 sæsoner. Ja, halvanden. Blev det vel til i KIF Kolding København. Inden han nu er taget tilbage til Spanien og spiller som en af de få spaniere i øvrigt i den spanske liga, hvis det ikke lige er fra Barcelona. Han spiller i Naturhaus La Rioja. Flot forsvarsspil af Christian Ugalde. Man kan sige, det er jo en kamp nu her også, hvor Spanien trækker meget tempo ud, når de kan. Har ikke tænkt sig til synligheden at bruge måske flere kræfter end nødvendigt her i den første kamp i puljen på at få den første sejr. Det starter med, som turneringen er bygget op, Spanien at have 2 kampe på 2 dage. Ja, det er endnu en scoring fra Kirill Kniazov. Har Brasilien i morgen, Spanien. Så hviledag søndag, og så ellers mod Chile mandag, så de kan jo også godt sandsynligvis tillade sig at køre stille og roligt i gang med den her VM-turnering. Ja, og få alle spillere i gang, det er altid en god idé, at alle har fået noget tid, og føler, de er med, inden man når til de lidt større udfordringer, og det har de rig mulighed for med de her 3 første modstandere. Og indtil videre sådan her med et kvarter spillet. Nogenlunde styr på det mod hviderusserne. Straffekast. Lille skub på hoften til Albert Rojas. Godt hurtigt overtalsspil for spanierne. Anden straffekast, anden scoring for spilleren her, Albert Rojas. En af de spaniere, der faktisk har vundet VM-titlen 2 gange. Han var med, Albert Rojas, helt tilbage i 2005, for 10 år siden, da Spanien tog VM-guldet i Tunesien, og for 2 år siden på hjemmebane i Spanien. Og det vi kan se er også, at Spanien selvfølgelig, så snart de er i overtal som nu, er oppe og fjerne Sergio Botenka, så han ikke kan volde nogle problemer her. I øvrigt er de også gået op og taget ham hver gang, at Hviderusland ellers har startet et overgang eller noget andet, så skynder de sig at fjerne ham ud af spillet, og det er jo selvfølgelig helt logisk, når han nu er den helt store stjerne på det her hviderussiske landshold.
Stadig mulighed for at køre. Ja, som du også var inde på før, så er det også svært i undertal at stille noget op her, fordi alle de her spanske spillere, de kan score mål, og der er jo ligesom en af dem, der skal være fri på et eller andet tidspunkt, når de er i overtal, og det er altså svært at dæmme op for dem. Ja, det er jo en fordel, når man ikke, altså man kan sige, når et hold møder Danmark, så er der selvfølgelig også mange ting at koncentrere sig om. Man kan også sige, at de skal først og fremmest forsøge at stikke Mikkel Hansen, i hvert fald i de store kampe. Sådan har det jo lidt vist sig at være de sidste par slutrunder i hvert fald, men må vi se om... Godt forsvarsspil af lillebror Rutenga. Og scoring også af Giannis Rutenga. Indspil fra Canellas mod Agina Galde. Den får han fat i. Ja, hvordan gør han det? Den lå et godt stykke ind i feltet, og alligevel får han suget til sig. Så en teknisk fejl her. Ja, så der er der masser af plads. Moros får straffekast. Og så kan man se, hvorfor han ikke går med i angrebet. Normalt forsvarsspecialisten Viran Moros. Rødt kort til Rutenga. Hold da op. Virker umiddelbart som en hård dom her. Altså to spillere, der kender hinanden rigtig godt. Ja, det er jo... Fra FC Barcelona. Han slår ham vel. Så skal vi have mange røde kort i turneringen, vil jeg sige, hvis den linje skal holdes, når det rigtig går altså, løs. Han rammer ham jo i hovedet, men spørgsmålet er, det ser godt nok ikke ud som om, at det er altså en, hvor han går ind og siger, at du skylder fra middagen i sidste uge. Nej, jeg synes, det virker som en overreaktion her. Og ærgerligt for kampen. Meget ærgerligt for kampen. Jeg skal undvære ham. Men det tjekkiske dommerpar, Rudacek og Novotny, ude med det røde kort. Jeg synes, jeg har set Rutenga lave rigtig mange ting til røde kort igennem hans karriere. Han er ikke altid den mest pæne spiller at se på, men det der synes jeg nu ikke var umiddelbart så voldsomt ud. Selvom den selvfølgelig var til 2 minutter. Ingen tvivl om det. Og jo, der var straffekast. Ja, så har man i hvert fald pillet den absolutte stjerne ud af det hviderussiske mandskab. Det er svært at finde ud af, hvor Rutenga skal opholde sig resten af kampen, så får Albert Rojas lov til at kaste det tredje straffekast. Og det udløser den tredje scoring. 100% indtil videre. Nu bliver det faktisk lidt interessant, hvordan hviderusserne de vil gribe resten af kampen her an, fordi de har også en kamp i morgen. Vi kunne også se, at Victor Tomàs, der er kommet ind fra Spanien her og skulle frem og ligge og dække op. Han vidste lige pludselig ikke rigtig, hvem han skulle ligge og tage væk. Måtte lige skifte 2 gange her, inden han fandt ud af, hvor træneren ville have, han skulle ligge. Og det er Slovenien, som hviderusserne har i morgen, og det er jo en helt anderledes på papiret mulig chance for at få nogle point for det her hviderussiske mandskab. Og når de nu også ovenikøbet må undvære Rutenga i resten af kampen her, så er han jo frisk i morgen, kan man sige. Men jeg tror også, at Hviderusland selv godt ved, at det er nok Brasilien, der bliver nøglekampen for dem, hvis de skal gøre sig håb om at komme videre for den her pulje. Og det kan blive svært nok, selvom de ikke var så imponerende i åbningskampen. Brasilien.
Ja, plads til Jorge Marqueta inden under 3 meteren, så hakker han altså ind. Foreløbig topscorer for det spanske mandskab med 4 kasser. Ja, han er jo en af dem, der har måttet søge i eksil for at tjene til det daglige brød, spiller til daglig i Frankrig, i Nantes. Og ser ud som om han måske har udviklet sig lidt i den retning. Og den første timeout i den her kamp kaldte den hviderussiske træner. Noget vi kunne komme ud af det måske, det er den her roligt, tag det roligt. Og det er altså et hold, der lige nu er solidt bagud i opgøret, der får besked på lige at dæmpe. Så ja, Jurij Tjetjov her, træneren er jo et gammel legende næsten for Bundesligaen, har trænet et hav af år i Bundesligaen og er selv tidligere OL-vinder for Sovjetunionen dengang. Og det virkede ikke som om han synes, de havde travlt med at prøve at indhente noget her i hvert fald, men måske mere at begrænse et nederlag, men det er selvfølgelig også i undertal lidt endnu. Og så må man bare sige, at det her spanske mandskab har altså lavet 15 mål på 20 minutter. Samtidig tager Schieder fra i målet. For hurtigt. Fri nærmest Canellas her. Det er ikke rigtigt. Timet sit opspring. Han så helt overrasket ud over, at han skulle til at afslutte der. Reducering. Alexander Tito. Fået Rodriguez ind som playmaker nu, og også en, som vi jo har set, vi tidligere slutter, en utrolig fodrap herre, som helt alene også kan få et helt forsvar til at se dumme ud. Og også spilleren herude på venstre fløj, Valero Rivera, som jo hedder det samme som verdensmestertræneren Valero Rivera, som nu er træner for Qatar. Det er der sådan set en årsag til. Det er sønnen. Ja, og heller ikke en, der har fået så meget spilletid på venstrefløj tidligere på det spanske landshold, men det hjælper, at far han smuttede. Det kan godt være, det er det, der har sat skub i karrieren. Hvem vil have bolden? Det vil Spanien. Ja, nu bruger de hele bænken. Victor Tomàs kommet ind på højre fløj også. Den lille. Jeg er dårligt kalde ham klein, men på en håndboldbane kan han godt virke det sådan. Barcelona anfører normalt Victor Tomàs. Ja, det er jo lidt ligesom med Rockers. Man føler, at de har været med for evigt. De to højre fløje og bliver ved med at levere på rigtig godt niveau. Og endnu en ny spiller ind på banen her. Alex Dujshebaev. Ja, som vi var lidt inde på, når han er på banen, så er han der altså for at komme ind, og der skal ske noget, og det sørger han så også for med det samme her. Og advarsel til Tomàs.
Også ny målmand for spanierne. Ja, det var jo også tydeligt, hvem der normalt skulle have skudt det straffe for Hvide Rusland her. Der er ikke nogen, der vil tage over nu, når Rutenka har fået rødt kort. Ender med en Baris Pukorski, som også udnytter dem over for reservemålmand Gonzalo Vargas. Ja, Vargas, som vi faktisk så i Champions League, lidt tage pøtten af KF Kolding København. Ung spansk målmand, som virkelig er på vej frem. Skridt. Den på Rodriguez. Og scoring. Maxim Babichev. Og om det er fordi, at Spanien tager lidt let på det, at de har et relativt dårligt returløb, det er jo selvfølgelig ikke til at sige, men det skal i hvert fald set med deres briller forbedres senere hen i turneringen. Det vil blive noteret flittigt af lidt større nationer end Hvide Rusland med henblik på senere i turneringen. Det er faktisk også nærmest været en fordel for Hvide Rusland, at Rutenka er røget ud. Det virker som om Spanien er gået et gear ned i hvert fald. Har selvfølgelig også skiftet meget ud. Men okay. Nu smadrer Antonio Garcia den her ind. Ja, de har mange kort, de kan sætte i spil her. Det er et spændende hold, de har med. Antonio Garcia fra ungarske Picticket. Det er jo også historien om det her spanske hold. For en 4-5 år siden, så ville de alle sammen have spillet i den spanske liga. Nu er der altså nogle Barcelona-spillere, og så er resten altså fordelt rundt omkring i Polen og Ungarn, som vi hørte her, og sågar også i Makedonien, hvor Alex Dujshebaev spiller. Ja, der er ikke mange, der kan leve af at spille håndbold i Spanien mere, så de har været nødt til at pakke deres kufferter og tage ud, og det er jo, som du siger, helt nyt i spansk håndbold. Han har fået skudarmen godt ind. Antonio Garcia. Ja, det er ikke noget nemt skud, det han laver her. En slags faldunderhånd, hvor han trækker den hele vejen rundt om forsvaret. Det er høj klasse. Victor Thomas får chancen. Og så laver de altså lige 3 kasser på ingen side. Og hvis vi får Alex Dujshebaev i nærbilledet på et tidspunkt, så hvis man ikke har set ham før, så kan man jo prøve at starte med at kigge på de benmuskler, der sidder på ham, fordi det er ikke sådan noget, man normalt ser på en håndboldspiller, men han kompenserer meget godt for sin i håndboldmæssig forstand knap så høje statur. Der har han så valgt at bygge nogle muskler på, som man ikke ser så mange af. Så sådan et par typer som os, der ikke lige, i hvert fald godt kan huske tilbage fra Talant Dujshebaevs farens egen håndboldkarriere, så er det altså lidt specielt at se ham her. Dujshebaev, sønnen, født i 92 af legendariske Dujshebaev, med venstre hånd og et rimelig stort repertoire. Men er det ikke sådan, at næsten alle håndboldstjerners børn, de sjovt nok skyder med venstre hånd? Jeg ved ikke om hvad der foregår i de små hjem rundt omkring, men det virker som om højre hånd bliver bundet fast et eller andet sted.
Igen må vi også sige, ligesom det har været tilfældet selv også med hjemmeholdet Katars kampe her, der er god plads i hallen. Der er god plads i hallen, og i de her kampe, hvor der er klasseforskellen på holdene, så tager det måske også lidt af intensiteten ud af, at det ikke er en proppet hal, man spiller i. Den, der er kommet, de har i hvert fald fået nogle mål her i første halvleg. ...36 nu på 28 minutter. Genscoring af den unge Dutjebaev. Der ender Spanien i en for dem fuldstændig uvant opstilling her, hvor midterforsvaret er helt splittet ad, og en fin scoring af Hvide Rusland her. En af de 3 stregspillere, Schumak. Det er det, der har fungeret bedst for dem. Stregspillet indtil videre. Ja, han tager nogle billetter. Alex Dutjebaev. Han er på banen i under 10 minutter. Det var heller ikke måske den klogeste afslutning, vi har set fra hans side her, men han er jo gået ind indtil nu, så han var måske lige lidt overmodig her. Men han er sådan en type. Altså, når han er på banen, så skal der ske noget, og det gør der som regel også. Og som jeg var inde på, med Alex Dutjebaev til daglig spillende for et af de 2 makedonske store hold, spiller i Vardar Skopje, Champions League-deltager. Altså, så han er om nogen vant til en helt anden kulisse og lydkulisse end det her. Det er jo en af de mest frygtede hjemmebaner, kan man sige, i hele Europa. Så han er vant til en helt anden kulisse end i dag. Godt brudt. Og reducering fra Maxim Baranov. Og jeg synes egentlig meget godt holdt sammen på det af hviderusserne. Efter det røde kort, direkte rødt kort til Sergej Rutenka tidligere i den her første halvleg. Gåsøjne kun bagud med 4. Men på den anden side er der ikke nogen tvivl om, at spanierne har den her kamp under kontrol. Har lige muligheden her Spanien til allersidst. I første halvleg 10 sekunder. Ikke travlt med at bygge det op. Det er jo Antonio Garcia, der løsnede det sidste skud i den her første halvleg. 4-målsføring til spanierne. Masser af scoringer her i første halvleg. Der er selvfølgelig også blevet præget af direkte rødt kort til den helt store hviderussiske stjerne Sergej Rutenka. Men trods alt stadigvæk inden for normal håndboldmæssig rækkevidde, hviderusserne. Det er det, men det er alligevel også svært at se, hvor de skulle finde redskaberne til at true Spanien i den her kamp. Men altså, spanierne er da selvfølgelig nok heller ikke helt tilfredse med ikke at have et større forspring, selvom de nu ser meget roligt ud på vejen her til pause. Og med det ord siger vi tak for første halvleg. Vi er naturligvis tilbage med anden halvleg, når den begynder. Indtil da skal vi direkte til vores studie i Katar, hvor jeg gætter på, at Tina Müller står klar.
I aften går det for alvor løs. Du ser super cool ud. Det er også. Når årets sidste X-Factor audition afsluttes med et brag. Yes! Dennis bukser brændte. Er det en ung Kim Larsen, der står foran os? Vi mødes på DR1 til X-Factor i aften kl. 20. Vil du ikke snakke? Den ting, det sidder fast. Og husk, med X-Factor-appen bliver du den 4. dommer. Hent X-Factor-appen og få adgang til eksklusivt materiale allerede nu. Er du allerede klar? Hvorfor er dit værelse så sindssygt stort? Det ved jeg ikke. Er det det? Ja. Altså mit er på størrelse med din entré. Jamen er det ikke lige meget? Vi skal ikke være, vi skal bare sove. Det er da ikke lige meget. Det er da slet ikke lige meget. Vi skal optræde som par, og så har jeg fået et kollegeværelse. Men du kan ligge her og sole dig i en monster suite. Det er pisseuretfærdigt. Hvis du ikke helt har mistet din retfærdighedssans, så er det lørdag den 31. du skal tænde dit tv og blive en del af Danmarks indsamling. Han er en af verdens bedste håndboldspillere. Hansen! DR-sporten har gennem et halvt år op mod VM fulgt Mikkel Hansen tæt. Jeg er som jeg er, og så må man ligesom acceptere det. Kæmpe Hansen, kom nu. Hele Danmarks Mikkel. Søndag 21.50 på DR1. Hviderusland 21-17. Det er altså pausestilling og ikke slutresultatet. Det lyder bare så voldsomt 21-17. Men det fortæller vel reelt mest om Spanien og måske deres forsvar målmand. Ja, altså 21-17 og score 21 mål, det er jo mere end godkendt. Der vinder man rigtig mange håndboldkampe, så også man kan gøre det i anden halvleg. Men de må vel aldrig nogensinde lukke 17 mål ind? 17 mål, det er alt for meget. Altså at lukke ind mod et hviderussisk hold, som mister deres store stjerne efter 18 minutter. Så det skal de helt sikkert have set på i halvlegen og finde ud af, hvor er det, de scorer deres mål, hvor udfordringerne. Men også det her med, at der skal altså også være flere redninger. Det er altså der, hvor Spanien, man kan sige med de andre tophold, er lige et step under, og i dag er vi ikke overbevist om, at deres målmand... Nej, jeg skulle til at sige, er det her med, at de mangler Sterbik, de mangler ham der bare står bjørnen i det her bur her og ved, hvad han skal gøre. Er det ham reelt, vi måske ser lidt nu? Det her, det er Spaniens svaghed. De har ikke den her klassemålmand. Ja, det er en udfordring for dem, fordi ham, der sidder på bænken, er nogenlunde samme niveau. Og 17 mål mod Hviderusland er alt for dårligt. Redningsprocenten er også alt for dårlig, så hvis det er, at de skal op, når vi kommer længere hen i turneringen, jamen, så skal de have flere redninger, og det er der, Danmark har. Hvis ikke man har en bedre målmand? Jamen, så kan det være, måske man skal træneren måske skal ind og ændre noget taktisk i forhold til at sige, jamen, så tager vi initiativ med noget forsvar, der gør, at skuddene kommer et andet sted fra. Man kunne være lidt mere offensiv, så vil vi få flere skud, måske fra stregen og fra kanterne, hvor han måske er lidt stærkere end de mål, de har scoret her i første halvleg. Og det her med, at Spanien faktisk har lukket hele 17 mål ind, det gør jo også, at selvfølgelig har der været mange gode perler faktisk fra Hviderusland. Vi skal lige have set et par af de her mål, fordi vi har mærket 2 mål op, som Hviderusland de scorer. Ja. Hvis vi starter her med det første, noget af det, du siger, det er, jamen det sjove er faktisk, at Rutinka ikke rigtig involveret i det her. Som bolden går her, ikke, og de spiller fint op ad banen, ikke, trækker en mand, sørger for medspilleren god ved siden af, ikke, og slipper bolden på det helt rigtige tidspunkt. Ikke? Her er de fremme ved venstre bakken, ikke, de lader bolden gå. Og så står der altså en stregspiller, som er stor og har en screening. Og så er det også bemærkelsesværdigt, at lige pludselig så har Spanien en fløjspiller inde i midterforsvaret. Og det er sådan nogle ting, hvor man stusser og siger, hvordan kan det lade sig gøre? Ikke? Hvorfor ender han derinde? Så men hvad fortæller det dig om Spaniens forsvar? Jamen det fortæller jo mig, at organisationen i hvert fald i returløbet ikke er, som den skal være. Fordi det skulle aldrig nogensinde have en venstrefløj derinde. Forestille dig med al respekt for Lars Christiansen, at han på et tidspunkt stod med en stregspiller, der er 2 meter højere og vejer 110 kilo. Så kan jeg også garantere, at han også vil tage den kamp. Det tror jeg ikke, han vil være glad for at høre, men det er en helt anden sag. Det ved han godt. Ja, okay, godt. Vi skal også lige kigge på et par scoringer fra Spanien, fordi en spiller, man altid godt kan blive lidt imponeret af, det er nemlig Agina Galde. Han er så stor og så stærk, så han er nærmest umulig her med at gøre det andet. Om du kan se her, den hviderussiske forsvarsspiller laver den klassiske fejl, accepterer, at Agina Galde bare får lov til at stå der. Man må simpelthen arbejde med ham, få ham væk, sådan så han ikke kan få bolden her igen. Ikke lang tid inden. Han prøver dog trods alt at arbejde rundt der. Men det er nok verdens bedste stregspiller, vi har med at gøre her. Ikke? Og den måde, som han afslutter, det er en ting, men det forarbejde, han laver,
det er en anden ting, men man skal også kunne have spillerne, der tør spille bolden ind, og det må man jo sige, at det her Spanien er så mange, der gør ham god. Ja, de har et fremragende samspil. Det er som om, at de nærmest i blinde kan finde Agine Galde, og sådan er det bare til hver slutrunde. Det er faktisk lidt irriterende, hvis man skal iklæde sig de røde-hvide briller. Men en situation, som du også selv har bragt på banen, det er det her med Rutinka. Han får altså det røde kort. Det gør han allerede efter 18 minutter. Hvis nu vi starter med lige at se situationen, for jeg vil gerne som tidligere håndboldspiller Lars Krogh, hvad siger du til det her røde kort? Ja, det er et opspil her, ikke, hvor han selvfølgelig kommer for sent, og i mine øjne, jamen der er selvfølgelig 2 minutter der, men jeg synes godt nok, at det er en overreaktion at give ham rødt kort. Til dels også, der sidder og skal se håndboldkampen, der synes, det er en skam, han ikke er med. Det er en hård tackling, og Rutinka har lidt et ry, og det er måske også det, der kommer ham... Men han rammer ham i hovedet? Han rammer ham i hovedet, ja, og... Men jeg synes stadig, hvis det er den linje, vi ligger, der er mange spillere, der bliver ramt i hovedet, jamen så synes jeg, det er hårdt dømt. Så er der rigtig mange røde kort. Men det er jo ikke sådan, at dommerne ikke kan forsvare, at de har givet ham rødt kort. Det kan de muligvis godt, og han rammer ham som trods alt i hovedet. Det man også skulle få, det er altså en holdkammerat, han kommer til at ramme her, så jeg er ikke i tvivl om, at det her det er ikke forsætligt, måske nærmere lidt klodset. Og så er der det her med, at Hvide Rusland lige pludselig så mister de deres allerstørste stjerne, og det her skal der ingen tvivl om, han er deres største stjerne. Men hvordan påvirker det dem? Jamen det viser jo egentlig, at fra han gik ud, og de 12 minutter, de spillede uden ham, jamen der fik de jo stadig glide i deres angrebsspillere. De fik endelig også defensivt. Der Rutinka selvfølgelig ikke så stor det, men de fik mange lette mål også. Men vi studsede endelig over, at det endelig gled så godt, som det gjorde. At der er måske andre spillere, der siger, okay, nu er vores store stjerne væk. Jamen nu skal jeg vise, hvordan man spiller det her. Nu skal jeg vise, når han er væk, jamen så er det mig, der skal satse på. Det er mig, der går ind og tager initiativ. Det må alt andet lige også være positivt, fordi han har jo længe været deres største stjerne, Rutinka. Så det må egentlig som spiller være meget rart at sige, hov, nu er der lige pludselig masser af plads til mig. Og både og. Det er aldrig sjovt at miste sin bedste spiller. De er jo med for at vinde den her håndboldkamp, men jeg kan godt lide det egenskab, når det er så, at man mister sin stjernespiller, eller man bare mister en stjerne, eller at sige, at Kasper Søndergaard går igennem, eller de går i stykker og bliver skadet, men så har man altså substitutten derude, der siger, ved du hvad, nu skal jeg altså ind og gribe den her chance, nu skal jeg ind og gøre alt, hvad jeg kan, for at træneren kan se, jamen det er altså mig, han skal satse på næste gang, altså gribe den her mulighed, den chance, som det er. Tager lige klaphatten på, og den er altså iklædt, eller den er i hvert fald rød og hvid, fordi vi skal lige vende blikket mod Danmark. De møder over Argentina senere i aften. Det er faktisk her i Lusail-hallen, hvor der er ved at være godt fyldt op, og det er jo glædeligt at se, at der faktisk er mennesker, der rigtig gerne vil se håndbold her i Katar. Men jeg kunne godt tænke mig lige at høre dig, Lars Krogh. Danmark, hvordan står de rustet til det her VM? Jamen, når man snakker om Danmark, jamen, så kan alle blive enige om, at de står der godt rustet. Altså, de står godt rustet, og alle nævner dem som blandt de 4 favoritter. Men jeg har bare en anden følelse i kroppen, til dels efter de her kampe, de har spillet, end jeg har haft de foregående år. Jeg synes, der er nogle spørgsmålstegn, der mangler at blive besvaret, og dem tror jeg ikke, at vi får mod de her så knap så gode modstandere. Men det her med forsvaret, hvor godt er det? Hvad sker der, hvis lige pludselig vi mister en af topscorerne? Hvem skal så ind og tage en forsvarsmæssig tørn der? Kontrafasen med 2 stregspillere, der løber op. En taktisk klog træner for modstandholdet vil der lynhurtigt sætte ind på Mikkel Hansen, og så skal de andre løse det. At løbe op med en stregspiller, det er ikke altid så nemt. Så der er en masse spørgsmålstegn, som vi glæder os til at få besvaret. Men vi snakker lidt mere omkring det her forsvar lige om lidt, fordi lige nu, der skal vi lige høre fra et par af de danske landsholdsspillere. Vi har nemlig spurgt dem ad, hvordan de egentlig føler, at de selv står her kort før, at deres VM starter. Vi kender hinanden rigtig godt, både på banen og uden for banen, har det godt socialt og spiller god håndbold, når vi lykkes. Og det tror jeg også på, at vi kommer til den her slutrunde. Det er sådan en mavefornemmelse. Man står lidt med den der usikkerhed inden slutrunden, fordi man netop har haft så mange træninger, hvor man måske har følt, at det er gået fint, men så har man alligevel en kamp mod Island, som er måske med til at vise nogle andre ting. Og derfor så står man lidt og bliver en lille smule nervøs, men det er også fint nok, fordi når man bliver nervøs, så er man måske også med til at yde det ekstra, der skal til, for at man kan komme langt til en slutrunde. Jeg kan ikke se nogen grund til, hvorfor det ikke skulle gå godt. Jeg synes, vi har et rigtig stærkt hold. Vi er kommet i en måske lidt sværere pulje, end vi har været de andre gange. Ulrik Wilbæk-effekten er forsvundet, og det er klart, det er selvfølgelig lidt trist. Vi har fået Tyskland i stedet for Australien.
Og så mellemgruppen kan også godt gå hen og blive hård. Så derfor så er der er ikke råd til at få en dårlig start, som vi måske har fået et par gange. Og det ved vi også godt. Vi skal virkelig være der fra starten. De nævner blandt andet det her med sammenhold. Og det kan man også godt mærke, når man sådan bevæger sig rundt om det her landshold. Der er uden tvivl et rigtig godt sammenhold på det her hold. Men sådan rent spillemæssigt, hvordan kan man bruge det her sammenhold? Men jeg er jo den overbevisning, at det her med at have det godt ude på banen, og også bekymre sig om hinanden og være et team, jamen det kommer man altså også til at se inde på banen. Og jeg synes, det er det, Danmark har været rigtig, rigtig gode til op gennem slutningen af 90'erne, hele 2000 og op indtil nu, at de har, når lokummet brænder, som man siger, jamen så stoler man på hinanden, så hjælper man hinanden og gør det bedste, man kan for sidemanden. Og nogle af de østeuropæiske lande, jamen der kæmper man også internt på holdet for at komme på banen. Det gør vi altså i Danmark, der kæmper vi sammen. Og så er der det her med, jamen der er trådt en ny træner til, nemlig Gudmundsson. Hvad betyder det, eller hvad sker der på et hold, vil jeg nok hellere spørge om. Hvad sker der på et hold, når der kommer en ny træner til? Jamen lige pludselig så kan man ændre en masse ting. Man kan ændre hierarkiet, man kan ændre hvem der spiller, hvem der ikke spiller. Men frem for alt så får man jo også en mand ind, som modsat ham der var der, forgængeren, som har været der mange år. Lige pludselig tænker håndbold på en anden måde. Det vil sige, der kommer nogle andre spilsystemer. Forsvaret i det her tilfælde bliver meget mere offensivt. Der bliver skabt nogle andre situationer, og det passer jo nogle spillere bedre, end det passer andre. Hvordan synes du, at det her offensive forsvar passer til de danske spillere? Jamen, jeg vil sige, at jeg synes, det er spændende. Jeg synes, at det er et fint initiativ, og nu må vi se, om hvor langt de er kommet med det. Men sådan et offensivt forsvar, det handler også virkelig om at være sammenspillet, og det er godt, at vi siger, at vi kender hinanden godt, men det er bare ganske få træninger i forhold til et klubhold, hvor man har arbejdet med det her offensive forsvar, så aftalerne skal sidde lige i skabet. Men han skal vel starte med det på et eller andet tidspunkt? Hvis det er det, han gerne vil, så skal han vel starte med det på et eller andet tidspunkt, og så håbe på, at i løbet af en årrække, så bliver det implementeret. Det er hans håndboldfilosofi, og det er han gået i gang med nu, og det synes vi jo også bliver spændende at se, hvordan holdet reagerer, når det er, at bakkerne bliver mere offensive og bliver trukket mere frem. Der opstår nogle andre skudmuligheder, der vil komme andre skud, og det vil se lidt mere anderledes ud, når det er men vi må se, hvordan det går, men synes du, vi har spillerne til det? Det er jo et godt spørgsmål. Ja, til dels synes jeg, vi har. Dog vil jeg sige, at hvis man lige liner navnene op, og siger, hvem skal så tage over, hvis René Toft eller Henrik Toft ikke lige kan, jamen så synes jeg, der mangler lidt. Hvem skal ind og tage den rolle? Og det synes jeg bliver Danmarks udfordring. Men hvis nu vi ikke lader være med at tænke på i forhold til, at hvis nu der er nogen, der bliver skadet, hvem skal så? Hvis vi har det forsvar, vi har nu, vi har Toftbrødrene for eksempel, vi har 2 bakker, der skal støde frem. Altså kan de det her godt nok? Det vil tiden vise. Det svar kan jeg ikke give. Jeg kan se ud fra den træningsform, der er spillet, at det gik godt i nogle kampe, det gik mindre, at det gik dårligt i en af kampene, decideret dårligt. Vi får mange flere svar, når det er, vi nærmer os. Og hvad tror du, der kommer til at kendetegne Danmark ved det her VM? Ja, frem for alt glæde, udstråling, energi, sammenhold, forhåbentlig godt spil og engagement. Det er jo nærmest det, vi har det her i studiet også, ikke? Det er perfekt. Det er sådan, det skal være. Det er nemlig sådan, det skal være. Og lige nu, jamen, så kan vi jo se på billederne her, at de er... Og du kan faktisk lige svare på, hvad er det, han lugter til her? Undskyld? Hvad er det, de dufter til her? De går lige over her nu. Ja, de trænger lige til en opframmer, så får man lige et snus. Det er ikke noget, vi praktiserer så meget i Danmark, men så er man klar. Hvad er der i det der rør? Det må du simpelthen ikke spørge mig om. Jeg er ikke Leo. Men en opfrisker, det er det, de har fået, de hvide russiske spillere. Et eller andet, de kan snuse til. Og Andreas Kravl og Peter Hendriksen, I kan jo få lov til at tage over nu her. Ja, vi kunne også godt trænge til lidt lugtesalt her. Jeg husker også den gamle russiske reservemålmand for den legendariske Lavrov. Når han kom ind til en sjældent gang til et straffekast, så skulle han altid også lige have et eller andet til næsen, han lige skulle snuse op. Og det får hvide russerne også brug for her i anden halvleg. Blev kørt noget over af den spanske angrebsmaskine i første halvleg i pausestillingen til spanierne, de spanske verdensmestre 21-17, men som det også blev nævnt her i studiet i pausen, problemer for spanierne både med det stationære forsvar og i særdeleshed også med returløbet, så noget at forbedre for begge nationer her i anden halvleg, og naturligvis også den her lille anstrøg af en spænding, der måske kunne være, og hviderusserne kunne komme op selv uden Rutenka, men Marketa, han starter, hvor han også startede i første halvleg med at brage igennem, og første scoring i anden halvleg fra den spanske højre bak.
Her er Spanien slet ikke klar til det, der skal foregå. Og snorks over her på det frikast. For at sige det pænt. Og det udnytter Bardic Pukorski. Spanien tilbage i startopstillingen også, og det er jo heller ikke til at vide, om det er for tidligt at sige noget om, at det er første opstilling, vi ser her, men det kunne tyde på det i hvert fald. Et spil fra Canellas til Aguilar Galde, og han har i hvert fald sikkerheden selv indtil videre. 4 mål på 4 forsøg. Men også et godt stregspil, praktiseret gennem hele kampen af Hvide Rusland. Her i skikkelse af Maxim Babichev. Hold da op, der er plads til Rojas. Halvdelen af hallen får han til at afslutte fra højre fløjs position. Også 4 for 4 ude på højre fløjen. Nej, de 3 er jo på straffekast. Ja, som cifrene også siger, som der blev talt om i pausen, så er det ikke den store forsvarskamp, vi er vidne til her. Jeg tror nok, at man kunne finde på at skælde sin venstrefløj ud, hvis man var på det hvide russiske hold her i situationen før. Han stod der virkelig og så håndbold i stedet for at lave det, han var med for. Ja, han stod i dag ikke på den position, han havde fået besked på at stå på og så håndbold. Nej, han gjorde ikke meget rigtigt der. Han får gjort opmærksom på sig selv. Babichev. Det kunne godt ligne en spansk idealopstilling med Rojas og Marqueta over i højre siden. Raúl Interias starten ind centralt, og her kommer så Canellas på venstre bak. Aguilar Galde inde på stregpositionen, og Christian Ugalde ude på venstre fløj. Ja, så fik vi en sjælden ting, nemlig en hviderussisk redning. Det har vi heller ikke set mange af kampen indtil nu. Du. Ja, smart lavet. Ugalde. Igen er der plads til Rojas, som udnytter den ikke engang. Gennembruddet fra Canellas. Han har også holdt lidt igen, Kiel-spilleren. Jamen, jeg synes, det er kendetegnende. Det er meget rigtigt ord at sætte på hele den spanske præstation indtil nu. Det virker som om, de holder lidt igen. Specielt i forsvarsenden, men har heller ikke travlt op ad banen eller noget som helst. Det virker som om, de vil forsøge at spacere sig igen den her. Det er jo også en del af sådan en VM-turnering, i modsætning ofte til EM, at den her første uge er jo en balancegang mellem at tage det seriøst og tage det alvorligt, og så samtidig møde. Nu har de Hvide Rusland her, som jo trods alt er en håndboldnation, har en spiller som Rutenka, der godt nok er smidt ud nu her, men de kommer også til at møde Spanien, Chile senere hen, hvor de vil kunne vinde med 5 mand på banen nærmest, ikke? Altså. Jo, og det er jo både charmen og selvfølgelig også ulempen, eller hvad vi skal kalde det, ved VM. Det er, at der er de her store niveauforskelle. Men omvendt får man jo også set nogle typer af håndbold, man ellers ikke ser, og nogle spiltyper, som man slet ikke ser. Så det kan jo være spændende i sig selv. Og det her får vi da også at se glimrende stående kringle nærmest.
Den tilbageværende Rutenka-bror, Giannis Rutenka, med en ny reducering. Ja, nu efterlyste Lars Krogh redninger i pausen, og det her er nok også en af dem, som Sterbæk ikke havde lavet gå ind i hvert fald. Og det er jo selvfølgelig, hvis vi skal være meget rød-hvide, så er det jo lidt positivt at se, at de ikke helt kan leve op til Sterbæks niveau indtil videre, i hvert fald i turneringen. Ja, den bliver godkendt. Scoring fra Agina Galde. Man skal ikke nogensinde tro, at han er stoppet før, at bolden rent faktisk er i hænderne på en medspiller. Ja, starter med en mand i ryggen og flytter sig over på den næste, og river sig jo, ser det ud som om nemt fri. Men det er altså heller ikke for smart at stille sig bag ved ham, kan man sige. Og i tilgiften der er også en udvisning til Hvide Rusland. Det var alt i alt noget højt. Stolpen, der klarer den her for Vargas, der er kommet ind i målet i stedet for Sierra. Og god plads til Christian Ugalde. Og lidt en Ugalde specialitet ser vi her, et skud, hvor han fuldstændig fikserer målmanden nedad, som vi kan se, og så ligger den i en flot bue med lidt overskru hen i det lange hjørne. Noget han er virkelig, virkelig dygtig til, og mange målmænd er hoppet på igennem tiden. Christian Ugalde, der også har taget turen fra Spanien og ud i den lidt fjernere, i hvert fald for Spaniens vedkommende del af Europa, nemlig ungarske Veszprém. Men jo i hans tilfælde absolut ikke et skridt ned af stigen. Veszprém jo en af favoritterne til at komme til Final Four i Champions League i år. Rojas bliver snydt af en fodskiftefinte, og Vargas får en tunnel. Og hele tiden så har hviderusserne lige de her 4 mål afstand elastikken, som der ligger og bliver hævet lidt i. Bang. Ikke helt tilfreds med forsvarsspilleren, der jo også løber klart igennem feltet, kan vi se her. Står i feltet og får lavet strafkast også. Også en middelsvært utilfreds træner derude, Yuri Chevtsov. Han er en fin fodskiftfinte, så måske Rokas føler sig presset til lige at score et mål for at rette op på sin fejl i forsvar. Hviderusserne fuldtal igen. Nu er det sådan specielt rent forsvarsmæssigt ikke virket specielt skræmmende, de her hviderussiske spillere, men når man ser på gruppe A, så er det jo nok en af de blødere puljer, hvor man tænker, de ligger der alligevel med både Chile og Brasilien og Katar i gruppen også til at kunne spille med om at komme som minimum til en 8-delsfinale. Det gør de helt sikkert, og jeg har dem sådan set også på papiret til at snyde Brasilien og tage den sidste 8-delsfinaleplads, må det hedde. Og specielt med en Rutenka, som måske vælger sine kampe med omhu, hvor han virkelig skal levere, så vil de stadig have en chance der i hvert fald. Hvis der bliver parret med gruppe B, og der kunne det så umiddelbart godt ligge til et møde med Kroatien til den tid. Men det er langt ude i fremtiden. Her for Vargas en redning til den ellers lidt sparsomme redningsprocent.
Får vi Dutjibaev på banen igen på højre bak hernede med nummer 40 nederst i billedet. Spændende spiller. Læg mærke til, som du var inde på, benene. Der sidder nogle solide muskler der. Der kan man i hvert fald se, hvorfor han kan hoppe. Og det kan han. Spragt indspil fra Rojas mod Aguinaldo. Syd af hviderussisk kontra. Og 2 minutters udvisning. Så den blev uddelt til Christian Ugalde. Klodset lavet af Ugalde her, der jo overhovedet ikke har behov for at få fat i ham der. Han er jo sådan set dækket op i forvejen, så jeg synes, vi har haft 2 angreb i træk med fejlafleveringer nu for det spanske hold, og de sidder endda og griner lidt ude på bænken, nogle af dem, og det virker som om, at de tager meget let på sagerne i øjeblikket. Der er i hvert fald nogen målmand, der gerne vil at vise, at han måske godt kan tage over efter Sterbik. 24 år gammel. Gonzalo Pérez de Vargas. Ja, men han er, som vi var inde på tidligere, et stort talent, og har sådan jo, i og med den spanske liga er så svag som den er, så får han lige pludselig en masse spilletid. Og det ser ud som om, det bekommer ham rigtig, rigtig godt. Står faktisk meget, jeg ved ikke, om vi kan kalde det dansk, men i hvert fald nordisk i sin spillestil, og gør det rigtig fornuftigt. Og Dutjibaev med gennembrud her. Barish Pukorski. Endnu en hviderussisk reducering. Man kan jo også godt sidde og sige, at de er måske lige lidt overmodige nu her. Spanien, selvfølgelig tror jeg, at de holder den hjem, det er slet ikke det, men det er stadigvæk en kort elastik, som du snakker om i håndbold. 2 udvisninger eller noget andet, så kan det jo blive lidt mere spændende lige pludselig. Jeg har sådan fornemmelse af, at de har ført med 4 hele kampen. Ja. Der har jo stået 0-0 på et tidspunkt. Og her muligheden for endnu en reducering. Og den kommer der. Ja, den mystiske spiller. Skal siges, nummer 18 her fra Hvide Rusland, de har ikke nogen nummer 18, ifølge alle officielle papirer. Så han har simpelthen han har nuppet en trøje. Det er det hemmelige kort, der kommer på banen nu. Og helt andre attituder på den hviderussiske bænk, end vi ser på den spanske. Ja, det kan være, de lugter spansk blod. Men i hvert fald meget naturligt for Manolo Cardenas at kalde den her timeout. Ja, nu er det nu, de lige skal vise, at de har evnen til at stramme ballerne, når det er nødvendigt. Ja, og ja, må ikke også vi ser dem score et par hurtige mål nu igen og øge afstanden. Det vil jeg tro, de har redskaberne til. Ja, det forsvarende verdensmester fra slutrunden for 2 år siden på hjemmebane. Stadigvæk 10 sekunder i undertal. Victor Tomas inde på højre fløjsposition. Dutjibaev. Aguinaldo peger, den skal over til Canellas. Den får angrebsfejl. Ny kontra til hviderusserne. Skal vi have en 2-måls afstand? Det skal vi. Ja, ja. Spænding i Doha. Vladislav Šumak. Ja, Hviderusland gjorde det fint her i overtal. Ved godt, at det for Spanien tit handler om at få den ind til Aguinaldo, når de er i undertal. Så ordner han selv resten, og de var faktisk 2 mand på Aguinaldo hele tiden her i angrebet lige før. Så her de er klart flere kontrascoringer. Hviderusserne har været et godt våben for dem, stregspillet, og de er jo altså uden Rutenka, Sergej Rutenka,
efter udvisningen i første halvleg. Dutjebaev. Ja, så kommer der en 2 minutters udvisning. I netop det her slagsmål, du er inde på mod Agina Galde. Ja, okay, der er i hvert fald også i den grad fat i trøjen fra Schumacher. I første halvleg så vi nogle overtalsspil gå til Canellas, der kom drønende på venstre bak. Kommer han igen her. Redning. Derinde er Ivan Matjevic. Ikke meget vi har set til de hviderussiske målmænd, men hvis de også begynder at tage fra, så kan det jo for alvor gå hen og blive en rigtig håndboldkamp. Lige for os her i studiet gør det jo ikke så meget. Hviderusserne naturligvis interesseret i at få kørt det angreb så lang tid som muligt, stadig mand i undertal. Hjørnekast, men stadig arm i vejret fra de tjekkiske dommer. Par. Og derfor den her hasarderede afslutning. Men de holder de unge folk inde. Dutjebaev på højre bak. Og Rodriguez ind centralt. Og så selvfølgelig har man altid et trumfkort i ham her. Julen Agina Galde. Og Rodriguez er bare en, må man sige, fantastisk playmaker. Ser lige så snart der er en mulighed at putte den lynhurtigt ind. Og 6 på 6 til Agina Galde, det er jo nogenlunde som det plejer at stå, så... Ja, han er simpelthen så usvigelig sikker. Altså ikke alene er han god til at få fat i bolden, han er altså også eminent til at få den forbi målmanden. Og det er jo altså ikke på straffekast, han er 6 på 6. Det er reelle stregmål. Det er det. Jeg synes, hvis man skal kigge lidt kritisk på det spanske forsvar, så har Guardiola, som dækker den ene midterposition her, han har ikke set ud som om han er helt ved, hvor han skal være hele tiden, i hvert fald i løbet af kampen, og der har de noget at arbejde med fremadrettet Spanien i turneringen. Altså må vi bare sige, de har lukket 27 mål ind på lidt over 45 minutter mod Hviderusland uden Rutenka i største del af kampen. Ja, det er ikke imponerende, og jeg tror også, det var i hvert fald den anden, muligvis den tredje retur, der går til Hviderusland her, og det er jo også et tegn på, at man ikke er helt oppe i gear som forsvarsspiller. Store fejl af Canellas, mulighed igen for kontraløb og ny scoring, og så hedder den altså en afstand på 1 mål for spanierne her. Hvis der er tendenser til dårlige nerver, gummiarm og eller så bør de komme nu, ikke? Ja. Men det bør de jo ikke have, et så rutineret hold som det spanske, men det er da selvfølgelig ikke nogen ønskesituation for dem nu. Hvad sker der der? Ja, det andet røde kort her. Han har i hvert fald hånden i lommen, den ene dommer. Og Marqueta, der er kommet ind igen og stiger til værs, falder ned igen. Det er ikke ham her, der har gjort noget. Schumacher, der er ude her. Han slår hovedet ligesom i halvgulvet. Ja. 2 minutter uddelt for anden gang i træk til Vladislav Schumacher. Der er der rødt kort. Man må sige, hvis det her dommerpar skal dømme resten af turneringen, så bliver det en turnering med et rekordhøjt antal røde kort, fordi selvfølgelig kom den her tackling alt for sent og skal koste 2 minutter, men igen, altså rødt kort, så bliver det en meget mærkelig turnering, vi skal se fremadrettet. Det er da et nydeligt kontramål her, men vi vil næsten hellere se det røde kort.
endnu en gang for ligesom at bedømme det. Med 2 udvisninger, altså. Direkte røde kort til hviderusserne. Først til Rutenka i første halvleg, nu her til strafspiller Ladislav Chumak. Ja, de raller lidt på hatten, de spanske tilskuere. Det var ikke noget, der tyder på for bare 10 minutter siden. Plads til Victor Tomás. Og de har været sikre ud for fløjepositionerne. Der er også en luksus at råde over både Albert Rojas og Victor Tomás på den højre fløj der. Det er det, de supplerer hinanden udmærket, og her så vi faktisk en svær teknisk afslutning. Han er meget længe om at ligesom trække armen ind, så han kan lægge den ind om målmanden her, så det var en flot scoring, men også flot sat op af Rodriguez her. Helt kølig, bare kører overtalssystemet helt perfekt. Men selv i undertal får de altså presset spanierne, og et vaklende spansk forsvar. Scoring her fra Dimitri Kamicic. Nu nåede vi at rose Vian Mors for hans forsvarsspil, inden kampen gik i gang, men det her, det var i hvert fald ikke imponerende. Kommer også en følgestraf, så spanierne også, når nu er en mand i undertal. 5 markspillere mod 5 markspillere lige i øjeblikket. Spanierne med Marqueta, González herinde. Terias. Man kan sige, 5 mod 5 plejer at være en fordel for det angribende hold. Så er der det større rum, man kan løbe på, og med Rodriguez på playmakerpladsen, så burde det være nemt for Spanien at få scoret her stadigvæk, men vælger altså gør det forkert i den her situation. Og vælger at holde Akina Galde ude. Ingen uden stregspiller. Okay, der er så også masser af plads her til netop Rodriguez selv. Og så er der 10 spanske markspillere på scoringstavlen. Hviderusserne fuldtallige. Og muligheden for at køre et overtal. Ja, ham skal de altså ikke lade skyde. Dimitri Kamicic. Han er noteret for 2 meter høj, og når han så kommer ind til straffepletten og må hoppe op mere eller mindre frit, så er det jo altså svært bare at stå, selvom han faktisk er lige ved at få hænderne på i paraden her, så er det nok lige at lade ham komme for tæt på. En af rigtig mange spillere fra Meskov Brest. Hviderussiske hold i Champions League turneringen. Og sådan får man en udvisningstid til at gå. Man lader Rodriguez lave en halv fuskespinte, og så ellers spacerer 8-9 sekunder ude her. Ja, han ligger bare og trækker tid af klokken, og så er spanierne fuldtallige. Lidt over 10 minutter tilbage. Der er skruer, der skal strammes. Ja, får i hvert fald også plads til det her. Nu ser vi også, at Cardenas, den spanske træner, begynder at smide nogle af
S'erne tilbage igen. Her var det Canellas, der kom ind og fik skabt lidt afstand igen. Men forsvarsmæssigt er det helt samme opstilling, som vi har set på de 4 midterste pladser i hvert fald, og de har ikke haft ret godt fat, og det er lidt spændende, om de nu her sådan ligesom kan stramme op de sidste 10 minutter og lukke lidt af for hviderussiske skytter her. Ikke rigtigt. En god redning her faktisk af Vargas. Og simpelthen bare lov til at afslutte. Shiloshuk hedder mystiske Mr. X. Højre bakken. Med det ikke eksisterende nummer 18. Men slet ikke afstemt imellem Mian Muros og Canellas her om hvem der skal gøre hvad i forsvaret. Og heller ikke imponerende målmandsspil, men det er jo ikke godt nok, hvis de vil være verdensmester igen. Det er et meget godt billede her. Tilskueren, det er vi kan roligt kalde det overraskelse, hvis Hviderusland skulle gå ind her i åbningskampen for deres vedkommende og hente point fra Spanien. Men lad os nu se her. Canellas har i hvert fald stemplet ind igen her i kampen med 2 scoringer fra Spanien på det seneste. Ingenting. Kommer anden bølgen. Canellas, plads til Victor Tomás. Spanien foran med 3. Og som vi så ud på sidelinjen med det grønne kort, den hviderussiske træner Yuri Chevtsov kaldte en timeout. Bare lige op og have næsten kontakt. Hviderusland bagud med bare en enkelt mål. Så kom der et par hurtige spanske scoringer. Og nu er afstanden 3. Men stadig selvfølgelig muligt. Ja, normalt vil man jo ikke sige 3 mål var meget, men man sidder alligevel med fornemmelsen af, at det er en lidt uoverskuelig opgave at skulle hente for det her hviderussiske hold. Også fordi Spanien er kommet så forholdsvis let til deres scoringer gennem hele kampen. Men så også tænker vi lidt på, om det, altså, at det kan være det, der er med til at trække med ned i forsvaret. At de simpelthen har i baghovedet, at de kan selv score på næsten stort set hvert angreb i kampen. Jeg tror i hvert fald, man skal passe på med at lægge for meget i, hvordan det spanske forsvar har set ud. Forsvar er en kampsport, og hvis mentaliteten ikke er der, så ser det dårligt ud. Næsten ikke hvem der gør det, og det har det også gjort for Spanien, da indstillingen har simpelthen ikke været der i det defensive. Næsten helt tegneserieagtigt at se sådan 2 trænere stå derude og hoppe og danse. De 2 forsvarsspillere i billedet, Modric og Guardiola. Lidt at snakke om på hotelværelset i aften. Det synes jeg, de har, og Guardiola har også lidt at snakke med sin bak Marqueta ved siden af, fordi de hænger ikke hele tiden helt sammen.
Og kan vi roligt konstatere, selvom Marqueta rammer stolpen her, at angrebsmæssigt så er de spanske våben til stede. Agina Galde skræmmende på stregen. En bagkæde med mål fra alle positioner. Og fløjspillere, der også offensivt ser ud til at være, hvor de skal være. Ja, så ved vi fra tidligere kampe i hvert fald, at Spanien kan jo også godt løbe kontra. De har ikke rigtig gjort det i den her kamp, men når de også får det element med, så bliver det jo noget andet. Så lidt spændende med ham her. Vargas inde på kassen. Om han kan vokse lidt ind på det her spanske mandskab. Er jo egentlig grundlæggende reserve for Sierra, som grundlæggende reserve for Sterpik normalt. Så det er jo en tredje valg, som der måske kan komme ind og få alligevel nogle minutter. Det tror jeg, han vil få, fordi Sierra er en dygtig og god og rutineret målmand, men han har aldrig sådan i de afgørende kampe på det helt høje niveau, har han sådan aldrig rigtig været matchafgørende. Og der kan de jo få brug for en joker-type, og det kan jo da være, at Vargas kan være heldig at få den rolle i en kamp eller to. Fik jo også lige venstrefløjen Valero Rivera på scoringstavlen her. Så er vi på 11 markspillere. Satset lige ud fra fløjpositionen forsvarsmæssigt, og så bliver det straffet. En flot tålmodigt angrebsspil af Hviderusland her. Victor Thomas bliver lokket til at løbe frem, og så er der helt åben, hvor han skulle have stået. Men det viser også meget godt, måske noget om herrehåndbolden generelt, der selvom vi sidder med opfattelsen af, at der er stor klasseforskel, hvad der også er. Men hvis man slikker for meget på det, så går det altså hurtigt alligevel. Selv Spanien kunne komme op på kun at føre med en enkelt her i den her kamp. Altså fremragende til at få den smidt ind i alle mulige dele af målet. Til gengæld går det så stærkt den anden vej. Det er jo en kamp fuldstændig uden stopklods, når det gælder scoringerne. Det er sådan lidt som om, at man aftaler, at nu kommer Spanien foran med 4, så bytter vi bare mål resten af kampen, så vi ikke overanstrenger os. Men elendigt returløb, for at sige det, lige ud af Spanien igen. Vi nærmer altså 70 mål. Det er ikke så overraskende, som du selv var inde på med Spaniens score, men der kan ikke være mange, der har spillet på, at Hviderusland skulle score over 30 mål i dag. Raúl Enterias. En af de trods alt forholdsvis mange Barcelona-spillere på det spanske mandskab. Ja, man må også prise sig lykkelig, når man ser de hviderussiske målmænds lidt magre indsats, for at sige det pænt i dag, så må man jo også prise sig lykkelig for, at vi har så dygtige målvogtere, som vi har på det danske hold, Jannik Green og Niklas Landin, fordi det er jo to helt forskellige ligaer, de befinder sig i. Yes, tak. To minutter tilbage, og 4 målsføring til Spanien. Det ligner favoritsejren her i gruppe A. Det bliver så 5 nu. Marqueta med sit 6. mål. Betyder så også, at vi så småt kan lukke den her kamp, men vi skal jo bare lige ud og så lidt til venstre, og så over i DR3-studiet, så er der mere VM-håndbold på DR3 her klokken 17, hvor vi tager det
nordafrikanske rivalmøde mellem Algeriet og Egypten. Jeg tror ikke, vi får helt så mange mål som i den her kamp. Umiddelbart. Nej, men vi får nok alligevel også en kamp med meget højt tempo og relativt hurtigt. Høj afslutningsfrekvens, kunne jeg godt forestille mig, men helt sikkert også to mere engagerede hold, som vil gå lidt mere til stålet, end vi har set i den her kamp i hvert fald. Og så selvfølgelig senere i aften, at Danmark åbner VM-turneringen med opgør mod Argentina. Indtil videre kan vi i hvert fald konstatere, at verdensmestrene fik de nærmest obligatoriske 2 point. De er ude og smage lidt på tilværelsen i anden halvleg, hvor hviderusserne kunne fornemme, at de var med i kampen, op og have kontakt med en spansk føring på bare et enkelt mål. Og så bliver der skruet på skruerne. Og så er cifrene, som de ser ud her, jo egentlig ganske overbevisende. Ja, og intet overraskende det vi har set andet, end at Hviderusland fik lov til at score så mange mål, men Spanierne må jo føle, at de sagtens kunne tænke sig, eller tillade sig at slappe lidt af her. Slut for den her kamp i gruppe A mellem de spanske verdensmestre og Hviderusland, altså en 5-målssejr til Spanien, og de her glade tilskuere, spanierne allerede i aktion igen i morgen. Ja, det gælder det samme i øvrigt også for hviderusserne. Spanien møder Brasilien i morgen, mens Hviderusland skal op i en spændende kamp mod Slovenien. Og på den måde, så siger vi i hvert fald her fra kommentatorboksen med Peter Henriksen og Andreas Kravl tak for den her kamp, hvor vi skal til studiet i Katar, hvor jeg kan se, at Tina Müller er kommet i overordentligt godt selskab. Sådan her skal velkommen til. Vi skal lige have rundet den her kamp sådan ordentligt af, fordi det ender med, at Spanien de vinder 38-33 over Hviderusland. Hvorfor er det, at Hviderusland faktisk i store dele af den her kamp er så meget med? Jamen, det synes jeg, de er. Jeg synes ikke, Spanien var godt nok forberedt. Jeg synes, det var et meget afventende spansk forsvar. Der var ikke afstemning i det, de lavede. Altså, det vil sige samarbejdet med